Vi vil gerne slutte med en særlig udgave af rulleteksterne, fordi normalt har TV2 nogle regler for, hvem der må stå i rulleteksterne, og hvem der ikke må. Men når vi gør det som en del af programmet, så kan vi ikke gøre noget. Jeg vil nemlig gerne takke alle, der har været med til at lave programmet. Og nu er vi på Bremen, jeg vil gerne slutte med maner, så jeg har heldigvis fået overtalt Svendstrup og Vendelbo til at lave en remix af vores temasang. Og til at komme og spille den for jer. Tag rigtig godt imod Svendstrup og Vendelbo! Den hårde om!